Der er god grund til at tage den franske forfatter Marcel Proust med på råd. På råd i forhold til det moderne liv, i forhold til det liv, vi selv lever, vores eget individuelle liv. Men der er også god grund til at gøre brug af ham. Altså læse ham selvfølgelig, men også gøre brug af, hvad det er, hans sprog og de erfaringer, han skriver frem, som også er æstetiske erfaringer, hvad de egentlig kan give os, og hvordan det kan fordoble, hvordan det at læse Proust kan fordoble ens perspektiv på tilværelsen. Således at der altid er et ekstra lag, et ekstra niveau, men også en vinkel til, hvor vi selv er forholdsvis blinde, eller kun kan se mørkt, eller kun kan se lyst, eller forbliver inden for samme synspunkt i forhold til noget, som i virkeligheden kræver mindst 2 perspektiver på samme, eller kræver en bevidsthed om dens modsætning. Og der er Proust utrolig inspirerende at beskæftige sig med. Og noget af det, som jeg også tænker kunne være spændende videre frem, når man som jeg, Nilas de Conrad Ting, der arbejder med firmaet Proust in Mind, når man som jeg gerne vil ud og have fat i offentlige ansatte, virksomheder, større sammenhænge, så har det også at gøre med, at der er en tænkning hos Proust, som ganske vist først kommer frem, når man langsomt begynder at tilegne sig hans sprog. Også et sprog, som netop rummer bevidsthed om langsomhed og fordybelse og eftertænksomhed. Alt det, vi faktisk på samfundsplan savner nu. At der er der faktisk en hel tænkning, der ligger og gemmer sig, og som jeg mener bør blive vakt til live og bragt ud, således at ledere og således at ansatte, folk i faste og måske også fastlåste stillinger i samfundet eller erhverv, kan blive bedre i stand til at se sig selv udefra, og dermed også til at befrugte deres egen tankegang om, at der faktisk er en anden verden og en anden tilgang til virkeligheden, samtidig med, at de bliver fastholdt i en og samme. Det, som Proust taler for, det er, at uden litteraturen, uden kunsten, han breder det også derud til, men det er hele tiden for ham med udgangspunkt i litteraturen, altså uden den, så får vi ikke øje på de andre niveauer, og så bliver vi ikke præcise nok i vores brug af sproget på vej derhen eller bort fra det. Proust bruger sig selv eller sin romanforfatteren som eksempel i sin store roman På sporet af den tabte tid. Vi tager her et citateksempel. Og når romanforfatteren først har bragt os i denne tilstand, hvor alle følelser, som i enhver rent indre tilstand, er tidoblet, hvor hans bog gør indtryk på os på samme måde som en drøm, men en drøm, der er tydeligere end dem, vi drømmer, når vi sover, og som vi også husker meget længere, så slipper han i løbet af en time alle mulige former for lykke og ulykke løs i os. Begivenheder, hvoraf vi i det virkelige liv ville bruge år på bare at stifte bekendtskab med nogle få, og hvoraf de mest intense aldrig ville blive røbet for os, fordi det foregår så langsomt, at vi er ude af stand til at opfatte dem. Det er det samme i livet. Vores hjerte forandrer sig, og det er den største smerte, men vi kender den bare gennem læsningen. I fantasien, for i virkelighedens verden forandrer det sig. Ligesom visse naturfænomener, så langsomt, at hvis vi efterhånden, som de optræder, kan konstatere hver enkelt af dets tilstande, forskånes vi til gengæld for at mærke noget til selve forandringen. Jeg er citeret fra Svans Verden 1. Det er altså denne forfatter, Marcel Proust, som har skrevet de linjer om, hvad det er,
romanforfatteren sætter i spil i læseren. Og det er jo så at sige potentielle verdener, som vi lever afskåret fra i vores hverdagsliv.